demokratiet. Jeg tror, at jeg er medlem af EU. Hvert år ødelægger EU den danske økonomi og kultur. Danmark sender milliarder af kroner til EU-budgettet. De milliarder bliver brugt på markant øgelse af EU's magt. Se for eksempel det her græs. Det er ikke længere dansk, det er europæisk. Takket være EU, tager nu dobbelt så lang tid at lave sin kaffe. Undskyld mig. Hey, du skal ikke tage min kaffe. Shh, jeg er gang med noget. Tak for det, det er EU's skyld. Ah, jeg forstår. En autograf. Tak skal du have. Her har du den. Vil du lade sådan en politiker styre dit EU?